Hallo YouTube, og velkommen til. Jeg vil spille noget Kid PvP sammen med Mads inde på Slow PvP. Ja, jeg skal bare komme i gang, Mads. Ja. Tager vi Kid Vip? Jeg tager Kid Vip lidt. Ej, lad være med det. Men vi kan ikke Kid Vip lige nu. Skal vi tager det i slutningen? Ja, nemlig, det er også det, jeg tænker. Så putter jeg lige tingene ind. Det var derfor, jeg ikke tager det på endnu. Hvor er du henne? Hey, er vi i samme team? Nej, det er vi ikke. Mads, for helvede. Prøv lige at beskytte mig, så kan jeg lige ætte dig. Er du jumpet? Skal jeg lige ætte dig? Ja. Hvis jeg ikke nakker derinde. Hvad er der? Fuck, du har mange drab, Mads. Ikke? Jeg har 2 dræbte. Og det er sådan mega mange gange. Og fuck lige ved du et team, der hedder navn YouTube. Prøv lige at stoppe et træ. Team. Det er mig, der har lavet team YouTube. Sådan. Fuck, der er mange Ramte ham. Vip. Jeg ramte ham. Om hvem? Et eller andet herovre fra. Et eller andet tøs, der løb herover. Der ligger dierhjelm. Bare alt det der dier, det skal du tage. Dem hacks. Tag alt det der dier. De skulle have. Og så læg det op i din enden chest. Er der e-chest heroppe? Mm. Nice. For jeg har mange svære. Jeg skal lige have tået. Hallo, det er løgn det her. Hvad så? Jeg fik 22 guld. Fuck dig. Mads, kommer du lige ned og hjælper? Jeg tømmer lige. Ja, fuck dig, Mads. Fuck dig. Det er du. Ja, fuck dig. Ja, og jeg er ikke VIP, det er bare fordi, jeg kunne få lov til at tage det. Men hvordan, det ved jeg ikke. Der er drop party her klokken 8. Men det har det været, Mads, den er 9. Ja, men så får man det, indtil det står ude i hovedmenuen. Ja. Indtil den et eller andet. Jeg dræbte ham sgu med bue. Ham du døde til, og der stod nogen bagved, det vidste jeg ikke. Prøv lige komme derhen igen. Så hjælp. Wow, fedt hack. Fedt hack. De bliver kigget automatisk, når de har hack. Ja, det var nok også der. Ah, fuck. Jeg er nødt til at tage et andet kit. Jeg kan kun tage kit PvP lige nu. Nej. Der er en, der render rundt med noget gear, som jeg godt vil have fat i. Godnat, mor. Godnat. Godnat. Jeg vil gerne have ladet døren stå, så du kan lufte. Og min team slukker dig, vi er enige om det? Fordi det var sent op i går. Ja, jeg ved det ikke. Ikke? Vi skal rydde op udenfor. 100 p. Det klipper du lige ud. Fucking ligeglad. Det kan sgu da pisse lige meget, Mads. Jeg tror, der er sådan en der er Kid Vip, der er low. Hvad er ham der? Fuck Eller han har ikke hele kittet. Fik nogle af tingene, tror jeg. Ja. Jeg fik
hjelm, bukserne og svær, og det svær det er det bedste. Fuck, jeg har meget af min indre chest. Sandt meget. Vi er bedt. Fuck, jeg har meget gear. Hvor dejligt. Hvor dejligt. Jeg skal pisse ligeglad, Mads. Hun kan bare tro på, at jeg slukker min time. Nej, glem det. Fuck, jeg har meget gear. Hvor dejligt. Yes. Hvad så, Mads? Er det godt at have ferie? Fint. Ja, med bu. Jeg fik om et slag med bu. Hvor er folk hen? Hvad? Hvor er folk? Spawn. Jeg dør i hvert fald. Jeg prøver at slå dem væk med den der fiskestang der. Yes, jeg kom op. Fuck, jeg er under skiller. Hvad har jeg egentlig på sådan? Så skal du. Wow, that hack. Der er en bagved, der er flere. Lol, så er der bare en, der lever. Der er fandme en, vi lige skal flække. Hvor er du henne? Snakker en hack. Man bliver bandet efter noget tid, når man er ikke. Men fuck, jeg kunne komme hen til, jeg kan komme hen til ham, men han begynder at slå mig. Jeg har fandme næsten 2 sæt. Okay, prøv at se, nu løber vi bag ved ham, ikke? Jeg har næsten 2 sæt. Med Lol. det der syge noget, der har jeg 2 sæt af. Okay, det har jeg også. Boller lige en her. Nej. Jeg slår bare løs herinde. Der er det fucking død med de der ting der. Man kan lige have en større inner chest. Mhm. Ja. PV, mand. Kid VIP, mand. Kid VIP 1. Lol, jeg skubber ind i lavaen. Så går han op og slår sig videre. Jeg hjælper dig, Mads. Han er hack. Ja, han er død. Okay, så nu tager jeg bare noget sygt tøj på. Kid VIP, Mads. Kid VIP 1. Jo, så siger vi bare det. Det er mig, jeg er der rundt med hele tiden. Det gør jeg også. Jeg flækker bare folk med kit vip. Lol, har man boller. Hvor kan det skralde til PP? Du kan tage din daily bonus. Hvad for noget? Din daglige bonus. Nej, du kommer til at se det klamme kit igen. Jeg hopper lige i lava.
Fuck ham, han rammer dårligt med bue. Yes. Bare, han skadede lidt med mig der. Get VIP 1. Ja, vi skal prøve at hjælpe hinanden nu, Mads. Okay, hvor løber vi hen? Den her vej. Jeg kan jumper bare noget altid. Hen mod landsbyen. Det Mm. betyder videre livet. Ved du ikke, hvor landsbyen er? Jo. Der er 2 om ved mig. Nu er der lige et sko der. De der bukser, der skal være fat i. Fuck, det er noget, jeg ikke kan booste. Fuck. Jeg ramte ham, og så dræbte jeg ham. Døde du? Hej. Fuck, det er dig. Her. Det er sgu din. Hvad for nogen? Nå, Der er noget gear her i. Ej, der er sat en gear der. Har også 20 guld nu. Jeg har sgu lige et par diasko. Wow, wow. Vent lige på mig. Men jeg har ingen HP. Vi skal ind til herinde til Mads. Der løber du. Det er derfor jeg siger, vi skal ind til dem. Kom så, der. Tag lige water jump. Skal I der? Au! Fuck, er det... Træls ham der. Skal vi prøve at flække ham? Mhm. Med vores gear? Nej. Faktisk ikke. Go. Når de der, de står stille. Nå. Det gør jeg. Hvor lang tid synes du videoen, de skal være, Mads? Langt nok. Jeg går altså ud og Kvarter flækker. 20 minutter? Ja. Okay. Jeg tager altid mine gode ting på. Gode boller. Og jeg havde faktisk hacker. Ej. Må du ikke med hos mig? Jeg mister ikke noget på det her, fordi alle de her ting, det er noget, jeg har samlet op. Ja, sådan har jeg det også. Kommer du med? Jeg har et helt andet sæt herinde. Jeg har også et helt andet sæt. Bare uden bue. Og jeg har 2 buer og 2 svær. Lad os gå og flække ham og kar. Er du med? I 2 sekunder. Okay, jeg smutter ud nu til byen, landsbyen. Okay. Så jeg tror ikke nu. Jeg løber mod landsbyen. Der er sådan nogle retarder bagved os. Dem hacks, de der. Eller der er fucking en syg en bagved mig. Hvem? Bagved dig, Søren! Løb! Jeg kom. Søren, hjælp! Jeg knockbacker ham med bue. Søren! Så døde jeg, man. Hvad fuck for fingeren ud af røven, mand? Hvad laver du? Hallo? Hvad? Få fingeren ud af røven. Bøssen efter mig nu.
Vi skulle godt have taget op sammen. Han er efter mig. Har du taget godt gear på igen? Ja, er du ude, Søren? Søren! Hvad? Jeg er mod en anden en, der også har syg gear. Fuck dig, mand. Ja, jeg døde sgu også selv på grund af en syg gear. Hvorfor fuck hjælper du ikke? For Før. fanden. Jeg kom ind og reddede dit røv. Luk der røven. Sødt mit pik. Nej tak. Det er ikke et spørgsmål. Sikker. Jeg kunne bare prøve at flække dem nu. Wow. Ah, ja. Okay. Vi tager lige en sidste gang. Ej, mand. Alle har bare fået gode ting efter det der drop. Mega. Oh, fucking right, dude. Der kommer noget flere. Oh. Wow. Dem hacks. Yes, jeg fik et sæt fucking gear, mand. Ham der Vilfred, han døde. Ham der flækkede os. Mhm. Jeg nakkede med gear. Der er nogle andre, der kommer ind og tager det. Jeg kan ikke samle det hele op. Det eneste, jeg kan se, det er, at jeg har en enchanted svær nu. Hvis jeg kan se, at jeg fik et næsten et helt sæt Yes, gear med op. jeg fik det gode svær. Og god bue. Ja, jeg tror fandme, jeg har et sæt nu. Når jeg dør, så stopper bare videoen. Så ja. Døde du? Nej, jeg siger på, når jeg gør. Nå, skal vi gå op og slå videoen af igen? Jeg skal bare lige ud og prøve at flække nogen. For sidste gang. Ja, okay, jeg er klar. Jeg har sat dem op igen. Okay. Og der Ej, jeg styrer bare sæt videoen af med os. er så der en hacker, der kommer. Slutter du den af? Nej, jeg kommer lige ind til her. Jeg har noget med os. Nå. Så vil jeg sige tak for, at I gad se med. Og så vil jeg slutte den video, og så hvis... Ja. I hvert fald tak for i dag. Ses. Hej.